min præsentation om kemisk ligevægt. Det første, jeg vil starte med at fortælle om, det er, hvad kemisk ligevægt er, inden jeg begynder at vise alle mulige forskellige beregninger. Kemisk ligevægt, det er, når de to modgående reaktioner i en reaktion har samme hastighed. Nu giver jeg et eksempel. Det her, de to reaktanter har samme hastighed som produktet. Det kan man se ved, at der er en harpun i stedet for et lighedstegn, og det viser så, at der er en kemisk ligevægt. Og det viser også, at de her to, at den her pil viser, at den her har samme hastighed som den her, og det er derfor, at det er et lighedstegn med harpuner. Så nu vil jeg forklare om kemisk ligevægt med homogen og hvordan man beregner den. Homogen ligevægt, det er, når en reaktion stoffer har samme tilstandsform. Det kan fx være, at de begge to er flydende, eller måske alle sammen gasser, men de kan dog ikke alle sammen være solide og faste, fordi så kan de jo ikke reagere med hinanden. Her er der et eksempel, hvor det er dihydrogen og diiod, der bliver til hydrogeniod. Den måde, man skriver det op på, det er, at man skriver hydrogeniod. Der er så ikke et eksempel, men der står så 2 her. Det bliver til 2 hydrogeniod, derfor er det i anden. Så har du så dihydrogen, det skrives her. Der er kun en af dem, og så ganger du det med diiod, og det er alle sammen den aktuelle stofmængde koncentration. Når man så har beregnet det, så får man så en konstant, der hedder Kc. Kc, det er en ligevægtskonstant, men for homogene reaktioner. Og grunden til, at der er T bagved, det er fordi, at det afhænger af temperaturen. Altså det kan godt variere lidt med f.eks. hvis det er 25 grader eller måske 36 grader. Her er der et eksempel, hvor der er en ligevægt, der er på 54,4. Det er en ret høj ligevægt, fordi man skelner typisk mellem 2 termer, at Kc er stor og Kc er lav. Når Kc er stor, som i det her eksempel, så reagerer den meget. De reagerer meget, men så tynder den jo så ud. Og der går faktisk rigtig lang tid, før den faktisk endelig bliver ligevægt. Det er først her, at der begynder at være ligevægt. Og det er meget interessant, fordi du kan se, at den går op her med de forskellige, at der bliver produceret mere hydrogeniod, men så flader den ud. Og det samme her, at der bliver mindre af det her, fordi de bliver jo til det her. Og så først efter 7 timer er der kemisk ligevægt. Og det er, som jeg sagde før, at stofsammensætningen bliver langsommere og langsommere. Man kan også have noget, der hedder ligevægtsforskydning. Der var en meget kendt fransk kemiker ved navn Charles Ley. Og han havde et princip, der lyder, at et indgreb i et ligevægtssystem fremkalder en forskydning, som mindsker virkningen af indgrebet. Her er der givet et eksempel, hvor der bliver tilsat noget dihydrogen. Her det var den ligevægten før. Den er ret lav. Og så kommer der så et indgreb. Dens koncentration stiger så, men så flader den jo så også ud. Og ligevægten bliver jo efter 14-15 timer, som Charles Ley også sagde, at formindsker virkningen af indgrebet, at det bliver formindsket, og det bliver langsommere, og det kan man så også se, at ligevægten først efter 14-15 timer er der ligevægt. Det næste vi har, det er ligevægten, men for en heterogen reaktion. En heterogen reaktion, det er, når alle stofferne i reaktionen ikke har samme tilstandsform. Det kunne fx være i den her, hvor det er magnesiumhydroxid, hvor det er et fast stof, men magnesium og hydroxid, de er begge to flydende. Det her det er altså en heterogen reaktion. Og hvis man skal beregne ligevægten, så starter man først med at sige, okay, det par, fordi at, så siger man, okay, står der noget foran P? Nej, det gør der ikke. Okay, men hvis der for eksempel var gas eller noget, fordi det er gas her, så er det så det partiale tryk, og det er noget, man bruger, når man har med heterogene reaktioner. Og så hydrogen her, og så kigger man så, okay, står der noget foran, det gør der så ikke her, fordi det er et eksempel. Men
Når man så har den her heterogene reaktion, der kan man også bruge et celdiagram. Og celdiagrammet, det står for start, ændring og ligevægt. Vi har det her eksempel igen. Der er ikke nogen koncentrationer, der bliver ikke givet, at det er i en opløsning i 0,1 molær opløsning, så derfor står der bare 0,0. Den her magnesium, der er kun 1, ergo er det bare plus x. OH, hydroxid, der er 2, ergo er det 2x. Så skriver man det ned her, at konstanten af det opløselige, det O står for, er lige med x, det har vi jo herover gange x i anden, fordi der er 2, men det skal også i anden, fordi der ligesom er 2 af dem. Så der er jo dobbelt så meget, ergo er der også dobbelt så mange x'er. Og det bliver så til den her konstant, eller 4x i tredje, og det er en ret lav konstant. Nu har vi så en beregning af en homogen ligevægt. En homogen ligevægt kan være givet sådan her. Det kan være det, som jeg sagde før. Dihydrogen, som i gasform, plus diiod er lige med 2 hydrogeniod. Vi får givet nogle forskellige. Det skriver du så ned, som det viste før på den første slide. Vi har hydrogen produktet i anden, fordi der er 2. Og så har vi så de 2 produkter hernede gange med hinanden. Og grunden til, at de ikke er i anden, det er fordi, at det er bare H i anden. Der er ikke 2 af dem, der er kun 1 af dem. Så derfor skal det skrive sådan her. Og så får vi så givet nogle forskellige koncentrationer af dem. For eksempel at H i anden er 2,23 gange 10 minus 3 molær. Diod er lige med 1,46 gange 10 minus 3 molær. Og HI er lige med 4,52 gange 10 minus 3 molær. Og her der skal man så lige være opmærksom på, at når man skriver det ind hernede, så skal man jo stadig være i anden. Men her har vi kun givet fra den ene af dem. Så derfor skal man skrive det her. Og det får vi så til 6,28. Hvilket er en ret lav konstant. Ergo betyder det, at den ikke er færdig med at reagere, og den er meget over til venstre. Så har vi så en beregning af noget opløselighed med et sæl. Med det her sæl. Vi har sølvklorid. Det er jo selvfølgelig sølv og klorid, der blander sammen. Der er ikke noget foran, ergo er det x gange x. Det er nemmere at skrive bare 2x bare x i anden. Og der får vi så en tabelværdi, som der står i bogen, til 1,78 gange 10 minus 10 molær i anden. Vi skal have x. Så tager vi så kvadratroden af det, og det får vi så til at være x er lige med 1,34 gange 10 minus 5 molær. Det er så for kloriden. Og så bagefter for at finde sølv, så ganger vi det med atommassen for sølv. Og det får vi så til at være 1,4 gange 10 minus 3 gram divideret med liter. Og hvis man skulle ramme det om til gram per 100 ml, fordi det skal man nogle gange, så skal man dividere med 10, og ergo, så kan du bare skrive 4 her i stedet for. Og det var min fremlæggelse. Tak.